Jeg har præsenteret vores Spring Summer 2011, og det er præsenteret i H.C. Ørstedsparken, en park, som har stor historik, kan man sige, både inden for dagstimerne og også for nattetimer. Og udover det, så er jeg også nabo lige til parken, så jeg de sidste 10 år, efter jeg flyttede tilbage fra udlandet, der har jeg gået og kigget på den her bro, hvor vi har lavet det hele på. Og så jeg tænkte på et eller andet tidspunkt, et eller andet sommer, der burde jeg lave et eller andet. Jeg er jo lokal i området. Ideen var at bygge det hele op omkring at lave en slags kaj, en bro, hvor der kom nogle både ind. Men bådene var ikke meningen, at de skulle kunne sejle. Det var meningen, at de skulle være sådan lidt mere sådan lidt mobile, sådan lidt Klondike, sådan lidt post-apokalyptisk Mad Max. Sådan lidt underligt banket sammen af noget skrald, og så sådan lidt sådan mørksindet, men alligevel med sådan et forhåbentlig lidt positiv fremsyn. Jeg tror, der kommer ret meget camouflage generelt, ved jeg. Jeg tror også, at folk er lidt mere tilbageholdende omkring, hvad de køber, så de vil gerne være lidt klar over, hvad de dealer med, eller hvad det er for et mærke, eller hvad det står bagved. Jeg tror, der kommer ret mange fine silketing med print på generelt, og en masse jersey, altså mere t-shirt-stof, som er sådan lidt mere billig materiale, som jeg tror er lidt mere nemmere tilgængeligt. Jeg kan godt lide, hvis der er et lille glimt af humor i det også. Altså, så det har sådan lidt, at det skal ikke være sådan alt for seriøst. Hvordan gør man det med tøj? Tøjet, altså hvad det er, men man kan hele sammensætningen af lokation og det univers, man bygger op, og måden det bliver præsenteret på, det kan man måske give det et lille glimt i øjet.